Ja. To. Det var tre. Tre. Jeg var fornemt. Jo, det er bedst, jeg nu. Over den der. Sådan. Ja. Ja. Ej. Hullet er der. Vi spiser. Ja. Nej, så løber de jo ned gennem musefælden. Vi er klar nu. Ja, det skal jeg klare. Nej. Nej. Ah, den røg tilbage. Nej, så røg den ned igen. Ja, 6.